Der sker noget, så nu skal de op og være med. Ja, ich zeige dir. Das hast du leiden, ne? Ich zeige dir leiden. Nu får du hit. Som jeg sagde, hajerne er meget opmærksomme på de andre fisk. Og det er de også, hvis der nu er nogle fisk, der er syge eller svagelige. Så kan hajerne altså godt finde på at gå hen og snuppe dem. Og det er altså det er deres instinkt, og det gør altså, at de rydder op. Så på sin vis er det meget smart, at hvis der nu er en fisk, der bliver syg, så skal vi ikke ind og fiske den op. Så sørger hajen altså for at rydde op. Men udover det, så bliver de altså fodret rigeligt, så dyrene spiser ikke hinanden herinde. Det ville være lidt kedeligt, hvis vi skulle fylde op med nye fisk hele tiden, bare for at fodre på den måde. Det var en meget dyr måde at gøre det på. Du kan se, helt oppe, der svømmer nogle ørnerokker rundt. De er helt hvide på maven. De har nogle meget spidse vinger. Der er det meget vigtigt, at Sara holder øje, når hun padler rundt deroppe, for de er meget, meget nysgerrige. Det vil sige, at de kommer meget, meget tæt på årene, når hun ror rundt. Og der kan man altså godt komme til at ramme en af de ørnerokker der. Og det kan være ret kritisk, fordi ørnerokker, de har brusk. Ligesom hajerne faktisk har, de bruskfisk. Så de har ikke knogler, ligesom vi har. Deres skelet det er lavet af brusk. Det er faktisk det samme, der er inde i vores næsetip eller inde i vores ører. Så derfor så har de et relativt blødt skelet, så hvis man kommer til at lige godt oven i nøden med sådan en åre der, så kan det altså godt være ret kritisk. De kan simpelthen gå i stykker. Han ser ud som en fisk under i vandet. Godt, Sara. I kan se især de to små ørnerokker svømmer helt tæt under båden deroppe. Man ser tit, det vil I også kunne lægge mærke til herinde, de helt små fisk, de svømmer rundt efter de store fisk. Det kan være de store barser, eller det kan være nogle af rokkerne. Og det gør de, fordi når de her store fisk, de spiser, så smasker de rigtig meget. Det vil sige, at der kommer rigtig, rigtig mange små stykker fisk ud af deres mund. Og det kan de små fisk så nappe, når det ligesom er blevet pulveriseret godt nok. Se, nu begynder hammerhajen at blande sig. Nu vil den også have noget mad. Den, der svømmer rundt heroppe. I kan se, at hammerhajen er jo helt fantastisk med den her hovedform, den har. Det gør jo altså, at øjnene kan sidde meget, meget langt fra hinanden. Og det gør faktisk, at hammerhajen kan kigge 360 grader rundt om sig selv. På én gang, vel at mærke. Det vil altså være det samme som, at hvis du sidder der, så kan du se dem på begge sider. Og foran dig og bag ved dig. Og kigge op i loftet og kigge ned i gulvet. På samme tid. Det er altså ret sejt at kunne det. Og det gør det altså til en ret god jæger. Og det er der andre ting, der hjælper til med, for næseborene sidder også meget langt fra hinanden. Så de har en fantastisk god lugtesans. Og det har alle hajer i grunden. Faktisk, hvis man dryppede 4 dråber blod ind i det her akvarium, så vil hajerne kunne lugte det. Så det er alligevel ret imponerende, synes jeg. I kan se den store grønne ål eller søvhøre, eller hvad vi skal kalde den, derinde i midten. Det er en stor moræne. Kan I se den om bag? Den har sådan et grønligt skær. Den ligner ikke rigtig de andre fisk. Den ligner vist en ål, ja. Det hedder en moræne, dem her. Og de her moræner, de kan faktisk være ret biske. De gemmer sig gerne inde i huler, inde i revet. Så der skal man være ret opmærksom, hvis man er ude at dykke. Der skal man altså lade være med at stikke hænderne ind, hvor man ikke kan se noget inde i revet. Fordi de her moræner, de bider. Og morænerne, de har 2 sæt kæber. Så mens de bider fast med det forreste sæt kæber, så kommer det andet sæt, og så flænser det simpelthen kødet af benene. Så der får man altså ikke sin hånd med hjem, hvis man først har stukket den ind til en moræne. Nu kommer der i den lyse haj nede på bunden hernede. Sådan en sandfarve med lidt mørke pletter. Det hedder en zebrahaj. Og det virker umiddelbart lidt mærkeligt, at jeg peger på en sandfarvet haj, og jeg kalder det for en zebrahaj. Men det er der er en mening med galskaben, fordi når den bliver født, den her zebrahaj, så er den altså sort og hvidstribet.
Så den